Altså, vi er jo meget forskellige, og vi er meget spredt, ikke kun ud over hele landet, men også hvordan vi gør det. Så det, at der er noget, der ligesom samler, og hvor man kan udveksle erfaringer og lære hinanden, det synes jeg er rigtig godt. Mener jeg, det er, fordi jeg tror, vi kan løfte nogle ting op på et helt andet niveau, når vi gør det sammen på landsbasis gennem en fagforening, end hvis vi bare står ude på vores enkelte musikskole og skal løfte derude. Fordi jeg synes, det var lidt spændende at se, om jeg kunne lære DMPF lidt bedre at kende og finde ud af, hvordan tingene hænger sammen og hvordan DMPF egentlig arbejder. Det er også lidt en del af en fagforening, at der er nogen, der har været her mange år og har arbejdet for det her i den her sammenhæng lang tid. Og så er der nogen, der kommer ind og er nye og ligesom skal finde ud af, okay, hvordan kan jeg bidrage her med noget, som kan føre os i en god retning. Altså, nu har jeg prøvet lidt af hvert som underviser. Jeg er uddannet blokfløjtenist og har selvfølgelig haft soloelever og har stadigvæk soloelever og samspilshold og orkestre. Men jeg har også børnehold, og jeg har været meget ude i folkeskolen. Så jeg tænker, at jeg kommer med sådan en all-round erfaring fra forskellige områder og kan hjælpe med sådan at samle. Jeg synes, jeg kan bidrage med min undervisningserfaring og den erfaring, jeg har fra at være ude i musikskolerne. Jeg har rigtig meget erfaring inden for strygerundervisning og orkesterundervisning, samspil. Og i en meget bred aldersgruppe også. Altså helt klart det der med folkeskolen, at det er en anden virkelighed, vi kommer ud til, end den, vi er uddannet til på konservatorierne. Så der er nogle problemstillinger og nogle opgaver der, som vi skal have løst, for at vi ligesom kan give den bedste mulige undervisning. Jeg synes, det betyder meget for mig, at den musikundervisning, vi giver, er kvalificeret. Altså at vi sender nogle lærere ud og undervise, som er klædt på til at undervise og gøre deres bedste i den arbejdssituation, de står i. Jeg håber på, at DMPF kan blive bedre til at komme ud, sådan så folk ved, hvad det er for et stykke arbejde. Der bliver faktisk lagt et rigtig stort stykke arbejde i en DMPF for vores skyld, altså for alle os, der er ude i musikskolernes skyld. Og jeg håber egentlig, at DMPF kan blive bedre til at vise, hvad det er for et stort stykke arbejde, der bliver gjort.